Den store amerikanske forfatter Ernest Hemingway modtog Nobelprisen i litteratur i 1954. Inden han fik prisen, sagde han, at han gerne ville vente til efter Karen Blixen havde fået prisen. Ernest Hemingways ord fortæller noget om den store forfatter, som Karen Blixen var. Karen Blixen blev født den 7. april 1885. Hun kom fra en rig familie. Ligesom mange store kunstnere og forfattere, kunne hun godt lide at skrive, for hun var helt lille. Karen Blixen skrev digte, også små historier, og så tegnede hun skitser. Hun havde et tæt forhold til naturen og dyrene. Det kan man også læse i hendes bøger, som viser en stor kærlighed til netop naturen. Hun har læst kunst i København, Paris og Rom og har skrevet på dansk og engelsk. I 1913 rejste Karen Blixen med sin mand, Bror von Blixen Fennecke, til Afrika. Her havde de en kaffeplantage. Men Karen Blixen blev ikke boende i Afrika. Efter en skilsmisse, sygdom med syfilis og flere års økonomisk krise, blev Karen Blixen nødt til at sælge alt og rejse tilbage til barndomsbyen Rungstedlund i Danmark. Og det var her, at Karen Blixen rigtig begyndte at skrive. Hendes første bog udkom i 1934 i USA med titlen 7 fantastiske fortællinger. Hun udgav ikke bogen i sit eget navn, men i drengenavnet Isak Dinesen. Bogen blev en succes og kom i samme år i boghandlerne i Storbritannien og Sverige. 2 år efter, i 1936, udkom bogen Den afrikanske farm. Det blev hendes mest berømte bog, og bogen er blevet filmatiseret i Hollywood i 1985. Den modtog 7 Oscars. I fremtiden kommer der også en tv-serie, som den kendte danske filminstruktør Susanne Bier er med til at lave. Karen Blixens forfatterskab er kendt for et gammeldags sprog, som på samme tid er farverigt og fyldt med billeder og symboler. Der er også mange intertekstuelle referencer fra verdenslitteraturen. Det vil sige, at der i hendes bøger og noveller er små henvisninger til litteratur fra andre forfattere. Temaerne i hendes bøger og noveller handler om liv, kunst, kærlighed, skæbne og identitet. Fortællingerne foregår i 1700- og 1800-tallet i eksotiske miljøer og eventyruniverser. Det kan man blandt andet se i debutsamlingen 7 fantastiske fortællinger. Selvom Karen Blixen var berømt som en forfatter og storyteller, var hun også meget glad for at tegne og male. Hun var meget inspireret af malerkunsten, som også kan ses i hendes forfatterskab. Karen Blixens forfatterskab fik stor succes og opmærksomhed i udlandet. Og store forfattere som Ernest Hemingway og Arthur Miller roste hendes bøger. Det var først efter succesen i udlandet, at Karen Blixen også blev kendt i Danmark. I 1939 fik Karen Blixen Tage Brands rejselegat, og hun var i 9 år i træk nomineret for Nobelprisen. Men hun fik den ikke. I 1950'erne blev Karen Blixen meget syg. Hun kæmpede i forvejen med den syfilis, som hun fik i Afrika. Og i 1955 fik hun 1/3 af mavesækken fjernet. Det gjorde hun, fordi hun fik mavesår. Karen Blixen døde den 7. september 1962 i barndomshjemmet i Rungstedlund. Hun blev 77 år. Der er ingen tvivl om, at Karen Blixen er en af de mest internationalt kendte danske forfattere. Hendes bøger bliver læst af både almindelige læsere og kredsende litteraturelskere.